som den hedder. Vi har fulgt de retrospektive og noget bizarre discofile maniacs fra vores lokale supergruppe. Både backstage og en tur i badekart, krydret med latrinære udsagn. Heavy! Discofil, hvorfor er I her i aften? I vant til langt større publikum. Hvorfor? Jamen, fordi der er bud efter os endnu en gang. Og så skal man ikke skære alle over én kamp. Nej. Skal man ikke. Det lys, det er stærkt. Hvor der er fest, er vi, og vi elsker 80'er pop. Derfor er vi her i aften. Ja, hvad er det, der er så specielt ved 80'er pop? Er det bare, fordi I ikke er kommet videre, at I synes, det er godt, eller hvad? Det er benvarmende, du. Er det ikke? Det er det hele. Og det er det bedste musik, der bliver lavet overhovedet. Simpelthen, der var, ingen... Vi kan nævne adskillige. Ja, Snapshot. Keller Hilda. Mm. Der Tommy Seebach. Tommy Seebach. Tommy Seebach. Han var en af de bedste. Han var kongen. Han kommer ned i Kvickly herinde. Nå, udover det, ja. Dejligt. Jeg skal lige spørge dig, Disco Lydia. Hvordan er det at gå fra at være superstjerne til at være sådan en grå eksistens i hverdagen? En hvad for en? En grå eksistens i hverdagen. Jeg tror, det er omvendt. Jeg tror, det er omvendt. Jeg forstår ikke spørgsmålet. Jeg skal have et nyt. Ingen kommentar. Hun er en stjerne på et dansegulv. Det var det. Yes. I er på vej mod toppen med raketfart. Hvad bliver jeres første primadonna, Nykke? Vi har jo ikke andet, har vi? Vores første primadonna. Jeg forlanger spa i bad på hver hotel, vi kommer til. Og pino. Masser af pino. Sådan er det jo. Når man er stjerne. Øl og bajer og vild sex og hår og druk. Disco Lydia vil gerne have en hårtørre på hver værelse. Ja. Og Tina vil gerne have en rømmebruser. Ja, lige præcis. En rigtig stor en. Ja, ja. Det må du godt have på dig selv. Der er måske nogle af vores seere, der vil mene, at det er lidt skræmmende, at unge mennesker tilbringer tid i diskofils selskab.